Det sagde din kone også i går, eller hvad? Min lærling, slap lige af. Det er derfor, jeg er over den natten. Nej. Det var det godt, mand. Så har du stram stig. Det er jo pænt af dig. Er det fedt, Morten? Må jeg prøve at sætte krogen i den, så jeg kan fejle den? Nej. Ja, det er fint nok, du varmer op med at tage de små. Det er sgu... Det er sat med i orden, det her. Hvad mener du, Sten? Hvad fanden er du med ham der? Der er bare nogen, der har stand på fiskeri. Jeg synes sgu krogen sidder nede i halen. Kan det være rigtigt? De der 3 trækkrog, du har på. Det kan du sgu da meget godt, det der. Sådan der. Nice.